Her inde får alle de afrede hund og han elektrofisket her for 3 uger siden. Så er de gået og ventet på at blive gydemålet. Og i dag der skal de fanges op af bassinet og stryges for æg. Og så skal de genudsættes i Fyrå. Fyrå ligger hernede bagved. Og når de er strøget, så kommer de op i tanken her og sunder sig lidt. Er I klar? Ja. Godt, så kør det. Den er klar. Kan du se hånden på den? 65. Ja, er nu ved, at der er ikke nogen, der skriver derovre? Nej, ikke endnu. Bob! Ja. Ja, ja. Øjeblik. Og så skal du tørre af. Rigtig godt og grundigt. Nej, virkelig. Større. Ja, vi kan have dem ind over derinde, og det er ret godt, når de er med. Sådan. Og hvis der kommer noget blod, så fjerner du med det samme, ikke? Har du fat? Ja. Åh, det er godt. Det er fordi, jeg er ved at justere. Åh, okay. Ja. Slipper den ikke? Ja, ja. Lige så snart der kommer noget, der ikke minder om et vand eller blod eller noget som snask. Væk med bøtten. Kommer den herover og kommer så igen. Så lige lidt lidt ild. Lidt over kælderen. Ja. Efter at have alligevel været oppe i næsten 2 minutter nu. Ja, en hårdhændet tyde. Munden. Åh, ja. Det er jo lige en lille hul, når slipper. Og de skal lige slippe bedøvelsen. Ja. Hvor lang tid plejer de at gå hernede, før de er klar til at blive genudsendt? Ja, sådan en stor en her, det går nok en par minutter. Okay. Nogle af dem er faktisk klar efter næste minut. Nå. Lad dem blive nettet, og så genudsætter sig. Ja, så smider vi den. Okay. Vi skal vente for dig. Ja. Der er et stykke frisk hjul, der er for køre. Og så er det genudsat. Fornem havet. Og så kan den svømme videre i køre og ud i bugten. Forhåbentlig komme tilbage. Og på et års tid eller to. Den skal i hvert fald være frisk. Det er altid en havre med dem, der er fanget her. Har de altid en kæld nu? Ja. Der kommer ikke de store damer der. Ja, det er godt. Ja. 81. Skal alle lige gå væk derfra? Kan du komme herover, Christian, på den anden side, for det hoved, for hvis den pludselig så er vågnet op? Det er fedt, det der. Det løb bare ud af den.
Thank you.